Der var engang en prinsesse, og hun blev slået af sin far. Så kom hendes ven og hjalp hende. De gik ud i stalden og videre ud i skoven. Så kom hendes far og tog hende og murede hende inde i et tårn. Stalddrengen blev meget ked af det, og hun fik ikke lys og mad. Og så døde hun. Fint. Og så fløj hendes hjerte ud af tårnet, og stalddrengen druknede sig i voldgraven, og de fløj under broen og videre ud til troldemanden i skoven, og han tryllede dem om til mennesker, og de gik hjem til slottet, og så tryllede troldemanden faren til en ond fugl.